Hej allesammen, jeg hedder Emma Martini, og jeg er Feminas nye madskribent. Jeg er i gang med at prikke huller i nogle søde kartofler. De skal nemlig i ovnen. I dag vil jeg nemlig have fyldte søde kartofler. Når man smider sådan nogle søde kartofler i ovnen her i en lille times tid, så kommer de ud og er lækre, bløde, søde, virkelig, virkelig lækre. Sådan her, så kan man skære hul i dem og bruge dem sådan lidt, ligesom man vil bruge bagekartofler. I den her uge der har jeg fyldt dem med sprøde kikærter, men de smager også vildt dejligt, hvis man for eksempel fylder dem med sådan noget som chili con carne eller noget, der er lidt spicy. Jeg håber, at I synes om den her uges madplan. Husk endelig at tagge mig ind på Instagram, hvis I prøver nogle af mine opskrifter. Det vil jeg nemlig super, super gerne se.